Skal du købe en ny benzindrevet plæneklipper, står valget for de fleste mellem en kombiklipper eller en bioklipper. Denne model er en kombiklipper. Kombiklipperen er en traditionel plæneklipper med opsamling, som samtidig kan stilles om til bioklipfunktion eller til bagudkast. Den klarer ikke bioklip med samme kvalitet og effektivitet som en rigtig bioklipper. Men princippet med, at græsset findeles og bliver liggende som næring til plænen, er det samme. Det er enkelt at skifte mellem de forskellige funktioner. For at benytte bioklip skal du fjerne opsamleren og sætte en bioindsats ind i hullet. Fjerner du den igen, har maskinen bagudkast. Er græsset blevet meget langt, kan du benytte opsamleren eller vælge bagudkast. Skal det bare trimmes, vælger du bioklip. Den funktion bør du også benytte i en varm og tør periode, så det afklippede græs bliver liggende som næring til plænen og samtidig holder på fugten. Vær opmærksom på, at en stor plæneklipper med kraftig motor kan være svær at håndtere. Både når den skal manøvreres rundt på plænen og når den skal trækkes i gang. Så vælg hellere en lidt mindre model. Du kan også få en plæneklipper med starthjælp. Så slipper du for at trække den i gang.